Lige en lille kort video omkring det at bruge post-its i tilbagemeldinger. Jeg har en Word-dokument. Jeg trykker print. Jeg har sådan noget, der hedder QPDF Writer Print. Og vupti, det der sker, det er, at det bliver til en PDF. Så trykker jeg commenting. Herinde i commenting, der går jeg så ned. Nu kan jeg se, at jeg har gjort det her, men jeg går ned og skriver note. Den skal være der. Så skriver jeg, det der er godt. Kan måske lige gøre den her lidt mindre igen, så den passer lidt bedre til det, der står. Luk den. Når jeg er færdig, så går jeg back to viewer. Og her der tænder jeg min Screencast-O-Matic. Så kører jeg ned, og mens jeg fortæller, så kan jeg lige sætte den på. Det er godt det her, fordi sådan og sådan, og fortæller videre ned. Her kan jeg skrive lidt, det er nogle spørgsmål, hvordan og hvorledes skal du gøre det, og jeg kan gøre sådan og sådan og sådan. Og når jeg er færdig med det, så kan jeg sådan set bare gemme den og smide den på YouTube.